Hej og velkommen igen. Nu er vi nået til harmonik, og det er en rigtig god idé, hvis I stadigvæk lige har jeres, den her seddel selvfølgelig, men også noden og ikke mindst den her, det her hjælpeark, I fik udleveret med funktioner på i de forskellige tonearter. I forhold til harmonik, så det I skal tænke der, det er jo akkorder og ikke mindst deres forhold til hinanden. Der er de her 5 ting, man skal tage fat i forhold til barokken i hvert fald og satsen her. Allerførst er det toneartsbestemmelsen, og det kan I jo både fra C-niveau, og hvis I har glemt det, så ved I jo, at man skal kigge her fra starten af, hvor man ser på, er der nogle faste fortegn? Ja, det er der. Der er et enkelt B her, B for H, og når det er B, så skal vi altså et trin til venstre på kvintcirklen, og det kan så være enten F-dur eller D-mol. Så ser vi i basstonen her, den første, det er et F, og så er det en god idé at se på sluttonen også i bassen. Vi går hele vejen ned i bunden af dokumentet. Det er også et F. Det er altså en stensikker indikation på, at denne sats er i F-dur. Hvis vi lige går tilbage, så kan vi se med trinanalyse, det kan være en god hjælp til jer, fordi trinanalysen er jo for mange måske lidt lettere at forstå, når man kan sin skala, og man kan tælle sig frem til funktionerne. Funktionsanalyse, i det begreb, der ligger brugen af tonika, subdominant og dominant, og hvad de ellers hedder, men det er altså grundfunktionerne. Og de 3 funktioner har hver især placering på første trin, hvor tonika er, 4. trin er subdominant, og 5. trin er altid dominanten. Så det man så sådan grundlæggende skal gøre, det er, når vi har konstateret, hvilken toneart er vi i, så kan man redegøre for den tonale kadence i tonearten. Og hvis vi så lige ser på vores node her, så begynder den jo i F-dur, og vi har jo vores ritornal 1, nu har jeg jo lavet funktionerne her under, og vi har jo også analyseret sammen, at det jo faktisk er mere eller mindre en gentagelse her af det samme. Der er så små variationer, og det vender vi tilbage til i forhold til den melodiske analyse, men harmonisk set, så er det næsten det samme. Og det man kan se her, det er, at vi får en form for kadence lige her. Så tænker I, hvad er det, der dog er der? Det hedder en ufuldkommen dominant med en none. Og det egentlig er sådan rent becifringsmæssigt, det er, at det er en H-dim akkord. Og det kan vi faktisk se på hjælpearket ved at slå den op. Men allerførst skal vi se, hvad er det en ufuldkommen dominant til. Det er jo en bidominant, når der er parentes om. Og en bidominant, det er jo altså noget, der har dominantisk forbindelse til det, der kommer bagefter. Og det, der i det her tilfælde kommer bagefter, det er i F-dur altså en dominant, nemlig en C-dur. Når vi ser op af her, er det en C-dur akkord. Nå, så skal vi gå ind og se, jamen altså en C-dur akkord, og så en H-dim. Vi regner med, at så er C-dur vores hovedtonart, fordi det er jo i forhold til den, vi skal arbejde med vores bidominant. Så går jeg op af her, så ser jeg en H-dim. Så får jeg simpelthen en ufuldkommen dominant, og det er stregen, der bliver slået igennem. Det er det, det angiver, at den er ufuldkommen. Og når den er ufuldkommen, så betyder det, at grundtonen ikke er der. Hvis det var en almindelig dominant, som vi har her også, så vil G'et jo være med, som I kan se der. Men det, der så ligger i, at den er ufuldkommen, det er, at grundtonen mangler, og så er der også en septim på. Og det er jo sådan en trick, de brugte i den gang for at få skabt en sådan tonal dominantisk spænding hen til dominanten her. Men grundlæggende er der altså tale om en tonal kadence, tonika, subdominant, dominant til tonika. Og den optræder også herhen, fordi så får vi tonikaen dernede. Yes. Og så rundes ritornellet, ritornal 1 af med
udelukkende at være i F-dur, altså i tonika, men så sker der noget variation her på toptonerne i motivet, der bearbejdes. Det vil vi også vende tilbage til i forhold til den melodiske analyse. Det der er interessant her, det er jo altså, hvornår den så skifter toneart. Og det er altså, der sker noget særligt. Og nu står der her, at i forhold til kvintcirklen kan udpege nært beslægtede akkorder, altså hovedfunktioner og deres paralleller. Og med paralleller mener man tonikaparallel, subparallel og dominantparallel for eksempel. Og det er sådan, at I redegør sådan, om det er så det her tonale udgangspunkt, vi har, og det er det materiale, komponisten har arbejdet med. Så er det så, at man skal tage fat i satsen og se, jamen, sker der nogle spændende ting. Og det, der er spændende i den her kontekst, det er sådan set, når der optræder de her vekseldominanter, altså DD, dominantens dominant, og bidominanter. Fordi de indikerer, at komponisten sådan leger med det harmoniske udtryk. Og I har tidligere skulle arbejde med her fra takt 42, som I skulle lave harmonisk analyse af. Og nu kan vi lige gennemgå det, jeg har skrevet her. Det er altid en god idé at skrive ud til venstre her, under det pågældende system, hvilken tonart der er vores udgangspunkt. Og det angiver man ved at skrive F i det her tilfælde og kolon, og så en firkant. Så ved vi, at de funktioner, vi skriver, det er i forhold til F-dur. Og I kan se nu, formleden er jo også benævnt med firkanter, men der er altså ikke det her kolon her. Kolon, det fortæller altså, at det er vores F-dur tonart. Her på tutti her, ritornelle, det er jo noget, som vi kender allerede, det vi får præsenteret fra starten. Altså, der er jo ikke så meget juks i det, udover at vi igen ser en tonal kadence, som gentages. Så får vi her ved episode 2, der får vi et solostykke, og vi etablerer simpelthen F-dur tonaliteten med tonika, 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 tonika. Og så herhen sker der noget. Vi får en subdominant, det er ikke så farligt. Men i det vi så får en G-dur med H i bassen, det er altså en vekseldominant med tertsen i bassen. Det er H'et, det er jo tertsen i en G-dur treklang. Og tertsen i bassen, det angiver man ved at skrive 3 dernede under funktionen. Jeg læser den stadigvæk med F-dursbrillen på. Så kommer der en C-dur, det er dominanten. Så kommer der en A-dur. Og jeg læser jo mine akkorder ved at simpelthen læse sådan på langs her. Og der er et cis i bassen, det vil sige at tertsen er i bassen. Men en A-dur i forhold til F-dur, det giver ikke rigtig mening, når vi ser på kvintcirklen. Så derfor så må der være tale om en bidominant. Og når vi sådan tænker, det er mærkeligt, så skal vi skynde os at se på, hvad der er, der kommer bagefter. Og i det her tilfælde er det så en d-mol akkord. Og d-mol i forhold til F-dur, den er ikke så farlig. Det er nemlig bare tonikaparallellen. Så A-duren er en bidominant med terts i bassen i det her tilfælde til tonikaparallel herover. Sådan er det. Så sker der her ved C2, der sker noget særligt, og nu har jeg skrevet modulation til C-dur, og det er fordi, at vi på det her tidspunkt er det klart, at vi bevæger os i en anden tonal retning. Det kan vi også se på de her opløsningstegn, vi får her, som indikerer, at de skal væk. Vi spiller jo så også i G-dur, og det er altså vekseldominanten. Og når nu vi vælger at simpelthen virkelig spille flere takter med den her vekseldominant her, så vil han også fortælle os, jamen nu kære venner, nu er det altså vores tonale udgangspunkt flyttes. Og det arbejder jeg op imod med at lave en spænding her. Så har jeg skrevet herude, at der kan man faktisk læse den både med F-dur-brille på og med C-dur-brille på. Men det er så her, jeg stopper med at læse den med F-dur-brille, fordi så giver det ikke så meget mening mere. Det fortsætter simpelthen med vekseldominanten hele vejen hen, og hvis vi læser med C-dur-brille, så er det jo en G-dur, det er jo så en dominant, og det fortsætter hele vejen hen. Det der er interessant her også, det er, at vi ser, at de her tal her, det er jo en kvart sekst.
akkord, som opløstes til en almindelig treklangs-akkord, og en kvart seks til en kvart kvint-akkord. Og en kvart kvint-akkord, det er faktisk det, I også kender som en sus-akkord, altså hvor tertsen i akkorden ikke er der, men man spiller kvarten i stedet for, og den bliver så opløst her. Så det er sådan en sus-akkord. Det kunne man også dengang. Ja. Og hele det her sådan dominantiske felt her, altså det fortæller os virkelig, at nu er vi altså i C-dur. Og det etablerer sig også, når vi får vores ritornel A, eller første ritornel, i C-dur. Det er altså anderledes end det i introen, hvor det er i F-dur. Så vi er jo altså så i tonika, tonika, og vi får igen en kadence her. Og så i forhold til C-dur her, så vil jeg lige sige, at der kan vi se, at vi har en ufuldkommen dominant med en 9'er på. Og der har jeg skrevet en fis-dim-akkord. Og det er, når vi læser dem sådan med sådan vores briller på. Men hvis vi sådan skal knække koden med den her ufuldkomne bidominant med 9'er på, så er det igen, hvad er det så det er ufuldkommen til? Det er det efterfølgende. Og den efterfølgende, det er jo så en G-dur. Og så hvad er fis-dim så i forhold til G-dur? Der kan vi så bruge vores hjælpeark. Nu kommer jeg til at lukke den her, det var lidt dumt. Ja, der kan vi se her, at i G-dur, der har vi altså en fis-dim, og der er en fejl heroppe, der skal altså stå fis og ikke f-dim, fordi vi har jo altså et fis i G-dur-skalaen, så der er altså en fejl, der skal stå fis-dim, og det er, som vi ser heroppe, altså den ufuldkomne dominant. Så på den måde, så giver det jo så fint mening. Og det fortsætter jo så herned ritornellet, og det er fint. Så får vi en episode, altså et solostykke, det ser vi også her, som kører derudad. Og i forhold til melodikken, det vender lige tilbage til senere. Men det er sådan ret meget C-dur. Vi får tonika, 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 tonika. Og her igen en tonika, og så sker der noget her. En subdominant. Vi får en D-dur med fis i bassen, det er altså en vekseldominant med tertsen. Vi får en G-dur, det er en dominant. Så får vi en bidominant med terts i bassen. Og det er jo igen en bidominant i forhold til det, der kommer bagefter. Der kommer en A-mol herover, og i C-dur kontekst er en A-mol jo en tonika parallel. Og så sker der ellers det her, at vi får dominant, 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 at man virkelig igen siger, at vi har altså G-dur her, og det understreger den her dominantiske spænding til endnu et tutti i C-dur, som er vores tonika. Ja, så stopper jeg lige her, fordi så laver jeg en ny video, hvor jeg gennemgår resten.